Reformationen. Katolikkerne versus protestanterne. Yes. Her på billedet så ser vi her til højre protestanterne, og på venstre side ser vi katolikkerne, og der er sådan en vægtstang imellem dem. På venstre side så kan man se, at de materielle goder, som katolikkerne har lagt i, det vejer meget mindre end protestanternes bibelbog. Og så kan man jo fortolke på det. Men det beskriver i hvert fald meget godt reformationen i billedet. Okay. I midten af 1300-tallet så brød pesten ud, også kendt som sorte død, og den var grund til en masse død og ødelæggelse. Ja, en masse mennesker de døde. Og vi kan se her på citatet, hvad hjælper det at betale aflad, når vi er stadig for pest. Der var ligesom sådan en tvivl på kirken. Fordi borgerne de begyndte at tvivle. De så den her pest som sådan en straf for Gud. Og de tænkte, jamen jeg betaler jo aflad, men jeg får stadig pest, så er der en mening med det her? Altså, så de begyndte simpelthen at tvivle på Gud også. Ja. Altså hvis man havde syndet, så kunne man betale tilbage på 2 måder hos den katolske kirke. På den ene side, så den ene måde kunne være at gå hen til præsten og fortælle dem, hvad du havde syndet, og så hvor du fik at vide, hvad du så skulle gøre for at blive frifundet, eller hvad man kan sige. Og den anden var, at du kunne betale aflad til kirken, hvor du så også derigennem ville blive frifundet, altså for dem synder. Men det var, altså, den kirken var en slags pengemaskine, fordi det var ikke rigtig, der var ikke rigtig nogen forbindelse mellem. Okay, fuck, det er noget lort, det her. Nej, det var bare det. Okay. Altså, grunden til, at vi betalte de der afladsbrev og fik de der bodshandlinger, det var for, at det kunne skæres i dem. Nå ja, det er rigtigt. Som var en slags sådan, sted, man kom hen lige når man døde, hvor man så enten kunne komme i himlen eller helvede. Og hvis du havde mange synder, var det ikke godt at komme i skærsynd, fordi der ville ske der en masse ondt, ville den katolske kirke i hvert fald befolkningen ind. Så derfor så var man rigtig bange for ikke at være blevet fri for sine synder, eller sådan, ja, det frifundet. Ja. Okay. Ja, og Martin Luther, han var en munk, der skrev en række teser om, hvordan kirken burde være. Og han var så, og det gjorde ham til protestant, og han var så igangsætteren af hele den her reformation. Og i kilde 3, som er en gengivelse af en prædiken, Luther har lavet på et tidspunkt, der, hvis formål er at få borgerne sådan til at tænke over, om det er rigtigt, eller om de burde betale de her afladsbreve, og lytte til paverne, fordi at det ikke sådan hjælper dem selv overhovedet, at de gør det, fordi at kirken hverken forstærker eller forværrer deres forhold til Gud, fordi der er en lige linje fra dem og til Gud. Så i stedet for at han vil have dem til, Luther vil have dem til, borgerne til ikke at betale de afladsbreve, og i stedet bare fokusere på sådan at være gode mennesker og gøre gode gerninger, fordi det er det Gud fokuserer på, så at han vil have borgerne til at lytte til sådan Gud i stedet for paverne, der opsætter alle mulige selvopfundne lov. Ja, og vi har ud fra kilde 1 nogle eksempler på nogle af Luthers teser, og den ene er kilde 27, som siger, det som siger, at sjælen flyver ud af skærsjælen lige så snart pengene klinger i kisten, fører ren og skær menneskelær. Altså, det vil sige, at bare fordi man er rig, så kan man ikke betale sig ud fra en synd. Og det er ikke noget, som altså, det er ikke Gud, der har befalet det. Det er bare noget, man sådan selv har opfundet, altså kirken. Ja. Og så har vi også tese 36, der siger, enhver oprigtig sønderknust kristen har fuldkommen eftergivelse af straf og synd, og den tilkommer ham også uden afladsbreve. Og det betyder så, at enhver kristen, der angrer over en synd, han eller hun må have begået, bør ikke sådan få en straf eller føle skyld, fordi altså ved at og så skal jeg så og så købe sig ud af den via de der afladsbreve, fordi at Gud tilgiver alligevel også uden de her afladsbreve. Så ja. Yes. Okay, så kan vi så se reformationens påvirkning på eftertiden. For det første så mistede kirken sin magt, og det skete jo blandt andet ved, at bønderne de begyndte at tvivle på kirken og Gud af den der pest.
Men det er også Luther, der sådan ligesom boostede det op og fik det til at eskalere med alle sine teser. Fordi han fik folk til at lytte efter, hvad han sagde. Og så her ridset op, så gik vi sådan set fra katolikker til protestanter. Så ja, så kan I se nedenunder, hvad katolikker det lige betyder. Ja. Okay, så har vi nogle kilder. Yes. Brumtsch. Slettede du virkelig gjort det? Ja, den kører videre nu, den kører videre. Vi filmer videre. Hvordan pauser man det her? Stop.